YouTube, velkommen tilbage til et nyt afsnit af Minecraft. Episode 2. Og vi er her, hvor vi sluttede før. Og det er stadigvæk nat udenfor. Men jeg tror lige, vi smider nogle fakler rundt om huset. Vi har der. Super, så går vi lige herind i min worktable. Sådan der. Super. Så går vi lige ud og smækker den rundt om huset. Bang, bang. Sådan der. Så har vi lidt lys rundt om. Jeg ved godt, det ikke er sådan et flot hus, men det er godt nok husligt til at starte op med og sådan noget. Men tror lige, vi går ind, og så laver vi noget for at mine noget stone. Men jeg plejer altid at bruge de 2 første nætter på at lige starte, eller den første nat på at starte op og komme lidt videre og sådan noget. Så jo. Tager de 20 og så. Nej, vi tager 30, fordi så det 10 af dem kan jeg lige lave om til noget andet. Jeg har nemlig en idé, hvad jeg vil. Ikke at jeg har tænkt mig at bygge et hus af stone. Det har jeg ikke. Eller jo, det har jeg, men det bliver noget andet i også. Det bliver ikke kun stone. Men vi får flyttet det på et tidspunkt, hvor vi river det her ned, det her hus her. Og så finder vi et andet sted. Det kan godt ske, at vi også bliver boende her. Skriv ned i kommentaren, hvad I synes, som jeg skal flytte senere hen, eller jeg skal blive boende her, og så bygge det større og federe. Så har jeg set en tutorial på, hvordan du kan lave en super smeltningsmaskine. Men der skal jeg ned og få noget whetstone og en hel masse andet ting, og jeg skal nok også lave det charging table. Yes. Men nu går jeg i gang med det, jeg har tænkt mig. Ups, det var en for meget. Sådan der. Yes. Det heroppe bliver min mining.
Pis. Nå, det er også fint nok. Så kan vi gå ned og få lavet en stone i stedet for en stone pickaxe. Så vi kan... Jo, det var ikke der, vi skulle nå den der. For helvede, lad være. Der, tak. Så. Hov. Super. Super, super, super. Vi skal også ud og finde noget mad på et tidspunkt, eller have lavet en farm. Jeg tror vi går ud og laver eller finder noget mad i næste afsnit. Undskyld, jeg ikke kan se så meget. Jeg tror lige, jeg går ned og laver nogle fakler. Det er pisse irriterende, når man sidder og kigger på en video, hvor man ikke kan se en skid. Jeg kender det godt selv. Jeg tror, den her episode her, det nok bliver en mining-episode. Okay. Jeg skaffer noget sand, det ligger lige derovre. Fantastisk. Så brænder vi til noget af det. Jeg tror bare lige, vi brænder et stykke til at starte med, fordi så ser det mega fedt ud. Jeg har nemlig mega fed dævn i mit hoved.
Okay, først så brænder vi lige et stykke sand. Det plejer at gå okay hurtigt. Så ej, okay. Det er godt, at vi snart skal finde den. Nej! Thomas, for helvede, din idiot, mand. Ja. Godt, jeg spawner lige i nærheden af mit hus. Sorry, det er mig, der er en idiot. For helvede. Jeg ved godt, det der glas, det ikke er skide pænt. Men så laver vi det hele vejen ned, ikke? Så vi skal bruge 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 stykker glas. Så vi sætter det over. Og så er det færdigt i næste afsnit cirka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 stykker glas. Yes, det er bare godt. Okay, jeg har en 1, 2, 3, 4, 5. Nej, 4, 5. Okay, 4 stykker glas mere. Den tror jeg lige, vi går over, og så tager vi nu, og så er den her episode også ved at være forbi. Og der er stadigvæk 2 minutter nu. Jeg har optaget kvarter per video. Super. Nå, tror lige, at fint. Okay, vi laver de der glas herovre færdigt, så stopper jeg os for i dag. Super. Så
Sådan der. Nå. Jeg går op i huset, og så tror jeg vil stoppe den her episode. Og der er sgu lige en zombie, den kan vi lige nakke imens. Super. Yes, men det var hvad jeg havde for i dag, så